Papir kan flangere og søgmaskinelinje. Det er vel egnet til flanger, papir, rør, kant og lukning af metallo. Hele maskinen er lavet af 304 rustfritstående og avanceret mundmaskineinterface operativsystem. Krympemaskinen med let åbent låg, servostyring af hele maskinen, stopper automatisk, når du sender udstyrs fejl, fjernfejlen, nul stilling af en knap, kan fortsætte med at køre. Det er velegnet til at forsegle rundt munddåse, let åbent låg, bundmetallåg.